Så børn lille, nu skal I bare høre. Det var lørdag og fridag, og i formiddagens løb anskaffede hun forskellige artikler til sit barn. Først og fremmest en meget lækker, men også forskammet dyr flyverdragt i hvid frode. Og så en flettet kurv erhvervede hun. Den var ganske vist bestemt for et mindre husdyr, men ganske sød og hensigtsmæssig var den, og det eneste prismæssigt overkommelige. Og resten af dagen gik hurtigt for hende, med fornyet vask og indgnidning i cremer, og med at bringe barnet til rette i nyerhvervelserne. Hun undskyldte sig fra søndagsmiddagen hos søsteren med familie, sit ansvar bevidst. Flere anskaffelser i børnemanufaktur fulgte dagene efter. Hun nød også de lange og fortrolige samtaler med damen i udstyrsforretningen, ivrig som hun var efter at lære om alle de forhold, damen omstændeligt og fortroligt gjorde hende bekendt med. En reserveret verden åbnede sig og optog hende. Men på et tidspunkt blev hun forståelig nok altid rolig og måtte tilbage. Hun meldte sig syg på arbejde. Hun havde en meget lykkelig tid. Der gik 6 dage, så sansede hun ved hjemkomsten fra en af sine byture en ændring i lejlighedens atmosfære. I et øjeblik stod hun stivnet i entréen. Gulvet bølgede under hendes fødder. Så styrtede hun ud i badeværelset og hentede den syntetiske blomsterduft på sprayflaske og sprøjtede til beholderen var helt tom, og luften var tung og kvalm af parfume. Med dirrende hænder befriede hun barnet fra flyverdragten, fra den lille trøje og de små bukser. Visse steder på den klare hvide hud skimtes små træktflydende væskepletter. Resolut satte hun hæfteplaster over stederne, efter minutiøst at have renset og salvet dem. I timer derefter sad hun stift stirrende på vagt for forandring. Endelig måtte hun udmattet lægge sig på sofaen. Flere anløbende steder viste sig ved næste dagslys. Hun rensede, salvede, forbandt, begge øjenlåg dækket med plaster. Hun vågede ikke at gå uden for en dør, angst for, hvad der måtte ske af forandring i hendes fravær. Der var ikke mere formildende blomster for støver. Luften var tung, men hun vågede ikke at åbne et vindue. Hun indså, at på et tidspunkt også ville løbe tør for hæfteplaster.